Så jeg er ikke kommet og bade nu. Fordi hele tiden jeg skal ordne noget med det der åndssvagt i online-spil. Så det fik jeg så gjort ved at uploade nu. Serveren lukker om 50 minutter. Den står og miner. Så lad os komme i bad. Jeg trænger meget til barbering og bad. Så skal også tænke på at få vasket tøj. Nej, du skal ikke tænke på, at du skal vaske tøj, fordi du skal vaske tøj en gang om måneden eller to. Tiden går stille og roligt. Tiden går stille og roligt. Så jeg går i mit undertøj og t-shirt mange dage, men altså lige pludselig så er tiden gået også. Gå en hel uge. Sådan en t-shirt her. Så den trænger til at blive skiftet nu. Jeg kan gå 3-4 dage i mit undertøj. Det der sengtøj her, det lå jeg i flere måneder i sidste år. Så nu går den ikke ned. Kom bad nu. Jeg er ikke engang 60 år endnu. Når man bliver ældre, sådan rigtig ældre, så skal man måske over 70, så bliver det altså et problem at komme i bad, fordi man er svært ved at bevæge sig rundt og stå op og komme rundt og stå og vaske sig på ryggen og sådan noget. Så det er bare med at komme i bad, det.